I Spanien kræver premierminister Mariano Rajoy nu et klart svar fra Catalonien. Har selvstyret erklæret sig uafhængigt eller ej? I går underskrev præsidenten for selvstyret i Catalonien en uafhængighedserklæring, men uden at sætte en dato på, og det vil den spanske regering i Madrid ikke acceptere. I Cataloniens største by, Barcelona, forsøger indbyggerne at finde ud af, hvad deres leder vil. Den katalanske regering har nemlig sendt tvetydige signaler om, hvorvidt man udråber selvstændighed. I går lød det først sådan her. Men i samme tale suspenderede han den erklæring. Det sker efter katalanske vælgere for halvanden uge siden stemte for at rive sig løs fra resten af Spanien. I dag sendte den spanske premierminister så en advarsel til det katalanske selvstyre. El gobierno puede adoptar al amparo del artículo 155 de nuestra constitución. Advarslen fra den spanske regering er det første skridt mod at fratage Catalonien selvstændigheden, hvis katalanerne gør alvor af deres planer om løsrivelse. Tilbage i katalanernes hovedstad Barcelona skaber striden frustration. Kim Wilson Lassen er med fra Madrid nu. Den spanske premierminister, han advarer altså i dag Catalonien om, at regionens selvstyre kan være på spil her. En trussel kan man også kalde det. Men hvorfor griber den spanske regering ikke bare ind? Presset udefra er lige nu enormt på både den spanske regering og også på regeringen i Barcelona. Simpelthen fordi man ser, at det her det er på vej mod at køre helt galt. Og man skal huske, at det her det er ikke for sjov. Det er mere end et politisk spil. Det er millioner af mennesker, hvis hverdag bliver påvirket af det her. Hvis Catalonien bliver en selvstændig nation, jamen så er det mange, mange mennesker, som skal finde ud af, hvordan skal de leve, hvordan skal de tjene deres penge, hvor skal de bo, hvor skal de arbejde. Det vil forandre regioner, det vil forandre Spanien fuldkommen dramatisk. Og jeg tror, der er mange, der siger, jamen vi vil gøre alt lige nu for at give muligheden for, at man kan finde en anden løsning end det, der altså bare ligner et frontalt sammenstød. Kim, vi møder jo også folk i indslaget, som er forvirret, kan man sige, over situationen. Så der er ikke noget at sige til, at man også er forvirret måske her i Danmark, når man følger det her. Man kan ikke rigtig finde ud af, hvor tingene står lige nu. Hvordan mærker man det i hovedstaden? Ja, man kan mærke, at forvirringen er stor. Det så vi jo også i formiddag, hvor premierministeren her, Rajoy, var frem og sige, at vi skal simpelthen finde ud af, og jeg vil bede Catalonien om at fortælle os, har I erklæret jer uafhængigt, eller har I ikke gjort det? Og de har så her til aften præciseret det og sagt, det skal vi vide på mandag. Der skal vi vide, om I har erklæret jer uafhængigt eller ej, fordi vores reaktion kommer til at afhænge af det. Og når jeg har snakket med folk her i Madrid i løbet af dagen, så er det sådan en hovedrysten forvirren, men også sådan en fornemmelse af, kan de dog ikke tage sig sammen, fordi det her er meningsløst. Det er tosset, og det fører ingen steder, som mange har udtrykt det, og det tror jeg sådan er følelsen,